Svale. Svale. Min Ja, svale. hånd, svale, Lisbeth. Ikke alt for vildt, for så kan det ikke være på skærmen. Kan du gøre det igen? Ja. Prøver. Det var så sejt klaret. Det var fint. Du fortsætter bare. Men nu ikke større kunststykker, end den kan følge med. Okay, 82 så slutter vi. Ja. Det er lidt svært. Jeg er bange for, at det bliver væk nede i... Ja, altså det sidste gang her. Opad. Og så lander den på bilen. Nå. Så må jeg hellere stå.